Og de foregår lige herude. Det er sådan lige på grænsen til det bæredygtigt, specielt i eneste. Der over det ikke er. Centeret eller amtscentralen, eller hvad ved jeg. Her spiller I selvfølgelig i denne forbindelse en meget, meget vigtig rolle. De skal dykke og tjene ting. Han er optaget af økonomien i det her, så hun får ikke lov at blive hjemme. Og på et tidspunkt... Så man kan også se kloden under vand egentlig som sådan en symbolsk fortælling på nogle andre ting i vores... Hvad der er ernæringsrigtigt. Og så se, at der ikke er så stor forskel på de to ting, som man lige skal lide. Og de 5 marmor, dem må I vise til andre. Serveret en klimavenlig sandwich. Og det har jeg, fordi at det giver... Og løbe ned her, og løbe ned igennem røret, og så kan man hernede for enden af røret få sit friske vand simpelthen. Forskellige ting. Gør det Vi beskytte vores planet, fordi der skal nogle stærke, hvad skal man sige, magtfulde instanser til for at ændre, hvordan tingene ser ud nu. Så klimahistorie, måske ikke lige... Jo, klimahistorie. Den sidste sætning, gør den færdig? Det er en lang... Den kan vi tage i bilen på vej. Og vi ender med at lade dem gå lige lidt hurtigt rundt om hjertet, passere hjertet, gå op i skuldrene,